Føler. Ja. Hvorfor skal du føle den så meget? Jamen, jeg tænker, at det går lidt hånd i hånd med, at man ser også godt ud, og man vil gerne lov til at vise sig frem. Så jeg tænker, at det må noget at gøre med min Instagram, hvor jeg lægger mange billeder af mig selv. Rasmus, du er også nomineret til Årets Føler. Hvorfor er det, du føler det så meget? Det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, jeg føler den så meget, men det er nok, fordi man ikke rigtig kender mig, så kan jeg ikke måske godt... Ja, det var det, jeg skulle sige. Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke selv. Damn, that white girl got some ass. I can't believe it. White girl got some ass, I wanna see it. Black girl got an ass, it ain't a secret. Baby, turn around, I wanna see it. Tryna see it, gotta see it. I wanna see that bubble, young. Astrid, du går i 3. X og blev nomineret til Årets Røv. Hvordan kan det være, at din røv er så god? Altså, sådan, det har jeg ikke engang noget at svare på. Jamen, jeg ved det faktisk ikke helt. Fordi at jeg gør ikke rigtig noget. Sådan, det kunne være fedt at sige, at man trænede, men det gør jeg bare ikke rigtigt. Jeg tror bare, jeg spiser godt med mad, og så... sætter det så der. Du er nomineret til Årets Røv. Ja. Er du overrasket over, at du har fået den nominering? Altså, jeg er ikke blevet nomineret til noget før, så det var lidt overrasket. Men der er mange, der har sagt til mig gennem årene, at jeg har en god røv. Okay. Og gør du noget for at få det røv, du har? Nej. Træner du den? Jeg cykler på et cykel. Jeg ved ikke, om det har gjort noget. Okay. Men der er du meget lovende, når jeg træner der. Okay. Michaela. Ja. Du er nomineret til Årets Røv. Hvordan kan det være, at du har sådan en god røv? Okay. Det må... jeg nok give den til min mamma. Den ligger nok der. Første y, og du blev nomineret til Årets Putte. Ja. Hvordan er det, du har charmeret dig ind på 3. og 2. g'erne? Det var nok at tage tilbage til bogstavsmiddagen, hvor at vi så, når alle første y'erne var smuttet, så tog mig og Karl så over og hang ud med 3. g'erne. Så de blev glade for dig, eller hvad? Det tror jeg. Det var i hvert fald en god aften. Kender du navnet på nogle af 3. g'erne? Man kan jo kende David, 3. y, Signe Skov og Signe Bæk. Okay. Har du et godt øje til nogle af pigerne fra 3. G? Ingen kommentar. Okay. Hej Victor. Hej. Du er første X. Ja. Hvor gik du i folkeskolen hen? Kapsen Jonsens skole. Okay. Hvorfor tror du, at anden og 3. G'erne er så glade for dig? Ved jeg ikke lige. Pas. Har du stemt på dig selv til denne pris? Bare stemme på Magnus. Og... Okay Victor. Rygterne siger, at dig er klar for 3. X og hygger sig lidt. Tror du, at det har haft nogen indflydelse på, at du har blevet valgt til den her nominering? Det kan du vel godt, for der er også flere jo. Så... Så er Magnus Kyrbød nomineret til Årets Bud. Hvordan har du det med det? Stramt. Hvorfor har du det stramt? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan bare ikke. Jeg synes, det er stramt. Ved du, hvorfor du har fået den her nominering? Nej. Så er du ikke med anser, hvorfor du er blevet Årets Bud? Nej. Altså, du er blevet nomineret af 2. gear og 3. gear. Er du meget gode venner med folk fra 2. gear og 3. gear? Altså, sådan simpel med 2. gear, men ikke 3. gear. Jeg tror ikke, det går så godt. Just grind with me, baby, grind with me. Relax your mind, take your time.
Næl, du går i 3. Y og er blevet nomineret til årets gis. Hvordan kan det være, at du tror, at folk har stemt på dig? Måske er det på grund af mit lange, blonde hår, og så har jeg fået at vide, at min skønhedsplet var rigtig fin, og ja. Og hvis du skulle vælge en pige her på skolen, på tværs af alle årgangene, som skulle være din største konkurrent i forhold til at vælge den her pris, hvad skulle det så være? Så må det nok være min mednominerede Astrid Gerhardt, da hun har smukke krøller og blå øjne. Astrid, hvad tror du, der er, det er, der gør, at du er blevet nomineret? Altså, jeg ved ikke, om folk sådan har taget den der røvkategori med ind og bare tror, at det er mit ansigt, det er mit røv eller et eller andet, jeg ved det ikke. Men det er da meget, meget sødt. Ret akavet, men det er meget sødt. Fuck dem alle sammen, jeg har engang mig selv. Jeg har engang mig selv. Tiden flyver, så vi slår den ihjel. Så vi slår den ihjel. Ingen er bare der, da vi var herude. Kold når der ingen var mere ud. Alle sammen går og er det stramt herude. Ingen tager det roligt, kold larm herude. Yeah. Læg, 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 læg. Ingen er der for dig, når det er varmt herude. Yeah. Læg, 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 læg. Ingen tager det roligt, kold larm herude. Kold larm herude. Jeg kan huske alt under. Hassan, du er blevet nomineret til Årets Pjekker for andet år i træk. Hvordan kan det lade sig gøre? Jeg gider bare ikke at komme i skole. Hvorfor er det, at skolen er så dårlig? Det er bare fucking tørt. Du er nomineret til Årets Pjekkerøv som den eneste angiver. Hvilket betyder, at du aldrig er i skole. Hvad er det så, du laver, når du ikke er i skole? Jamen, jeg elsker at bruge min tid på at lave bananervis. Bagel. Du går i 3. Y. Ja. Og du er nomineret til Årets Pjekkerøv. Simpelthen. Det betyder, at du ikke er særlig meget i skole. Hvad er det så, du laver, når du ikke er i skole? Jamen, jeg tror, det er sove længe. Så du sover rigtig meget? Ja, jeg kan godt lide at sove. Rune, du er nomineret til Årets Pjekkerøv. Ja. Hvilket betyder, at du næsten aldrig er i skole. Ja. Hvad laver du så, når du ikke er i skole? Hvad bruger du tiden på? Jeg ved, første ANG, arbejde, 3.G, den bliver brugt i sengen, tænker jeg. Okay. Umiddelbart, ja. Sengen. Er der en grund til, at du ikke er så glad for skole? Ja, altså nu har man været i gang i hele folkeskole og stået der, skulle vi have været lidt træt af det. Så vi bliver derhjemme. Der er så mange svin i byen, og jeg er en af dem. Jeg vil gøre alt for at blive din nye bedste ven. Der er ingen grund til, at hun skal gå alene hjem. Hun skal med mig hjem. Alt for mange svin i byen, og jeg er en af dem. Køber mange drinks, baby, siger alle de rigtige ting. 4 flaske penge, senere bliver alle pigerne. De vil med mig hjem, yeah. Er du fra Mexico, Tobia, Malayuni? Silas er nomineret til årets lækreste dreng. Hvorfor er du så lækker? Hvorfor er jeg så lækker? Jamen, jeg tænker, det er noget at gøre med mine spanske gener, måske. Og så nogle gode krøller. Hvis du skulle vælge én konkurrent blandt dine andre tredje gener, hvem skulle det så være? Så er jeg mente den anden krøllede fyr, Oliver Jørgensen fra 3.G. Oliver, ja. Du er nomineret til årets lækkerste dreng. Hvorfor er du så lækker? Det må være det lyse hår og lidt krøl, så er det sådan hjemme. Hvis du skulle vælge en konkurrent, hvem skulle det så være? Det må være Alex. Lidt light skin over ham. Jeg tror, han går med den. Victor, du går i 3. Y og er nomineret til årets lækkerste dreng. Hvad tror du, der gør, at folk har valgt lige præcis dig? Karisma. Silas, du er også nomineret til årets fuckboy. Yes. Hvor mange damer har du lavet i alt? Uha, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg har kysset med en del piger. Hvor mange, hvis du skulle sætte tal på? Uha, det er... Er det op omkring de 100? Nej, det er det faktisk ikke. Det er det dog ikke. Okay. Men jeg kan ikke tælles på to endnu. Alex, du er nomineret til årets fuckboy. Det kan betyde, at du sikkert laver rigtig mange damer, når du er i byen. Hvor mange vil du sige, du kysser med på et aften?
Har du nogensinde været pige utro? Wow. Jeg siger, men nej. Det har du ikke. Det har jeg ikke. Så du er fuckboy med Maria. Du er nomineret til årets fuckboy. Sammen med din gode ven Alex. Hvem laver flest damer i jer to? Det ved jeg faktisk ikke. Tager du til i byen? Ja. Hvor mange damer laver du på en aften? Det ved jeg sgu ikke. Det har jeg ikke talt på. Hvad er dit bedste scoretrick? Jeg har sgu ikke noget. Jeg tager, som det kommer, ikke? Ja. Kill it, I'ma get it like where does she road? You wanna know how I know what I know? If y'all do come close to me, he gon' wanna ride off in a ghost with me. I'll make him do it. I might let your boy show for me, but he gotta eat the booty like groceries. But he gotta get rid of these hoes for me. I might have a nigga selling his soul for me. Yes, du er nu videre til vores stilikon. Hvad er dit bedste råd til, der vil prøve at starte et nyt klædeskab op? Drik. Hvad med at gå i sådan der Yeezys og sådan der? Det skal vi ikke. Nej. Hvad med sådan noget rigtig dyrt mærketøj? Det er noget, du går særlig meget op i? Nej, ikke så meget. Det har jeg rigtig råd til. Okay. Hvordan gør man til at få et rigtig god stil, uden at bruge forfærdelig mange penge på tøj? Det ved jeg ikke. Bare køb, hvad du kan lide, I guess. Men ikke Yeezys. Hvad hvis man kan lide fucking grimt tøj? Så det er ikke stil. Det er jo lidt. Jeg ved ikke, hvis du kan lide noget fedt, så køb det, og hvis du kan lide noget grimt, så køb det, men så har du bare ikke nice stil. Det er bare ærgerligt. Ja, okay. David. Du er også nomineret til årets stilikon. Hvad er det dyreste, du har? En velour blæser, tror jeg det er, til 15.000. Oh. Oh shit. Okay, det var meget dyrt, jeg forventede. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene, el mundo nos quiere, me quiere. Silas, du har også nomineret til årets score i første gear. Ja. Er du til de unge piger, eller er det bare for sjov? Det er ikke helt for sjov. Jeg er også til de unge piger. Og jeg ved ikke helt, hvorfor at den pris er lige mig, men jeg tænker, at hvis der kommer en tilværelsegear, så er det en oplagt mulighed for at score ind. Du har også nomineret til årets score en første gear. Hvad er der ved de unge piger, som du så godt kan lide? Det er jo... Det ved jeg sgu ikke. De er meget søde. Klar. Du er nomineret til årets score en første gear. Hvorfor er det, du er til de yngre fyre? Ja, altså... For det første, så er de jo meget søde, og så kan jeg også godt lide det der med at tage styringen og du ved, bestemme lidt, ikke? Det kan man jo sige. Det kan man jo komme til på den måde, jo. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a Cardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck 'cause that's your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need. If you need to fill the buzz, I'm in the habit. Oliver, du går i 3.x. Ja. Og du er nomineret til årets klubber. Ja. Hvor mange penge bruger du sådan cirka på en normal klubaften? Det er noget coke. Det ved jeg ikke. Sådan 400-500, tror jeg. Hvordan har du råd til det? Arbejde. Silas, du er også nomineret til årets klubber. Yes. Og der er mange klubber. Der er mange klubber. Hvor tit tager du på klub? Jeg er så tit ude på klubben, især i weekenden. Jeg er meget ude om torsdagen også. Måske lidt for meget har jeg været. Så ja, den pris tager jeg også gerne. Året. Du går også i 3.x. Det gør jeg i hvert fald. Og du er nomineret til årets klubber. Har du en kæreste? Jeg har en kæreste, ja. Hvordan har hun det med, at du bliver nomineret til årets klubber? Det kan betyde, at du muligvis er hende utro, når du er på klub. Nu arbejder jeg også på en natklub, og det er hun nok lidt mere tryg ved, så det er nok derfor, jeg blev nomineret til årets klubber. Men jeg tror, hun stoler på mig, eller jeg ved, hun stoler på mig, så jeg er selvfølgelig ikke utro. I wanna see her body. Then she said, get inside of me. I wanna feel you, baby. Yeah. Just bring the animal right out of me. We love it, she love it. Especially when I go down on her. Now we fucking, she thuggin', getting loud. 'Cause we poppin' like, hey, yo,
All my bitches got real hair, chillin' with the top down, screamin' like Astrid og Oliver, de går i 3. X, og de er blevet nomineret til årets par. De to rigtig flotte mennesker, som hver især er blevet nomineret til årets lækreste dreng og lækreste pige. Hvor lang tid har I været sammen? 2 år snart. To år snart, ja. Hvordan var første gang, I havde sex? What? Hvad er det bedste ved hinanden? Jamen, man kan altid have nogle meget gode, dybe samtaler. Mange diskussioner, Oliver han har meget stærke holdninger omkring rigtig mange ting. Kan du nævne et eksempel? Hvad er det bedste værste? Jamen, klamydia-slottet. Kender I det? Ja, det gør det. Ja. Det, jeg har lige været ude at brække mig. Og så kommer Astrid ned ad trappen lidt småfuld, og så begynder vi bare at kysse. Hvorfor siger du sådan noget? Oliver, ja. Hvis du skulle nævne én ting ved Astrids udseende, der var det bedste ved hende. Hvad er det så? Jamen altså, om dagen hendes øjne, om aftenen hendes råd. Hvad er det bedste ved Oliver, udseendsmæssigt? Udseendsmæssigt, så er det bare hans flotte krøller, og han har en ret markeret kæbe, der siger os bare to. Hej Michelle og Jakob. I er nomineret til årets par, som angiver. Hvis I skulle beskrive jeres sexliv med et adjektiv. SFU! Hanna og Victor, I er nomineret til årets par. Hvor lang tid har I været sammen? Det er sådan lidt over et år. Eller noget. Kan I nævne det bedste ting ved hinanden, udseendsmæssigt? Smilehuller. Jeg har ikke smilehuller. Hvis I skulle nævne den bedste ting ved hinanden, udseendsmæssigt, hvad skulle det så være? Hans øjne. Hendes gode kalør. Hvis I skulle beskrive jeres sexliv med et adjektiv, hvad skulle det så være? Spændende. Og Hanna? Interessant. Happy will bare komme med mig. Ej, ej, ej. Er for mange der vil snakke til dig, men ingen der kan snakke som mig. Ej, ej, ej. Min mamma sagde til mig jeg skulle finde en, der vil være der til det sidste. Kan se hvordan hun er det inde i. Hun er klar til at giftes. Happy will jeg ved du forstår mig. Rasmus Spejerman, du er nomineret til årets bog. Der er en ny variant i det her for ikke så lang tid siden. Kom der lidt alkohol indebords, men det resulterede i, at du, Rasmus Spejerman, fik givet sit kørekort til en ænder som betaling for en 10-minutters kørekort på ænderens tuk-tuk, hvilket er et transportmiddel i Indien. Hvordan vil du beskrive det her scenarie? Det var lidt svært, når jeg ikke kunne så meget. Ikke? Fik et lille recap af min kammerat, hvad der skete i løbet af aftenen, fordi jeg stod dagen efter at gå fem med kørekort, og så fortalte han mig, hvordan situationen den var. Synes du, det var det værd at give dit kørekort væk for at køre en tuk-tuk? Nej, for det koster 280 kroner for et nyt. Rolf, du er nomineret til årets bordmand. Ja. Og det er jo en rigtig sjov historie. Kan du selv fortælle lidt om? Ja, jeg kan huske, de har faktisk forstået den lidt forkert. Alt det der med elevatoren og så videre, det er rigtigt nok. Hvad er der sket med elevatoren? Jamen Lolly for Y, som holder fest i første eller anden G efter en caféaften, tror jeg. Og jeg bliver rigtig stiv. Så altså det, jeg har fået fortalt, det er, at jeg ligger inde i en elevator. Jeg skal gå, men jeg ligger mig i elevatoren. Jeg kan ikke komme ud af den. Og så bliver jeg kørt op og ned af et par omgange. Men så er der så en af mine venner, Vigo, som får hivet mig med til busstopstedet. Men jeg vælger så at gå ind i en forkert bus. Så jeg står og vinker farvel i en bus, der kører stik modsatte retning. Og så ender jeg ender ved en eller anden station. Der bliver jeg rullet, hvad man skulle sige. Jeg tror, de kommer i hvert fald over og tager min ting. Og så løber jeg så af helvede. Altså, jeg løber bare, og jeg aner ikke, hvor jeg er. Og det næste, jeg kan huske, det er, at jeg sådan vågner op i sneen, hvor jeg ligger sådan og ryster. Og så går jeg ud med en vej, hvor der er sådan en bil, tror jeg, med sådan 4 piger, eller sådan noget, der stopper og henter mig og kører mig hjem. Og kender du de her 4 piger? Ingen idé om, hvem det er.